har valgt landet Cuba. Cuba er en østat i det nordlige Caribien, men også den største ø i Caribien. USA og Bahamas ligger mod nord for Cuba, og mod vest ligger Mexico, mod syd Caymanøerne og Jamaica, og mod sydøst ligger Haiti. Cuba har omkring 11,3 millioner indbyggere. Cubas hovedstad er Havana, som faktisk også er den største by på Cuba, men også den næststørste by i hele Caribien. Havana har et indbyggertal på 2,1 millioner. Cuba er næsten 3 gange større end Danmark. Afstanden mellem Danmark og Cuba er 6.899 km. Befolkningen i Cuba består af 51% mulatter, 37% såkaldte hvide, 11% såkaldte sorte, 1% kinesere. I Cuba er den forventede levealder 74 år for kvinder og 70 år for mænd. Cuba er et republikansk land. Møntenheden i Cuba er den cubanske peso. Cubas nationale flag blev skabt i New York i 1850'erne og hejst officielt første gang i 1902. Flaget er inspireret af USA's flag og kaldes den enlige stjerne. De 3 blå striber står for Cubas provinser i 1850'erne, de hvide striber for revolutionens renhed og uafhængighedsstjernen i den røde trekant for frihed, lighed og broderskab. I Cuba er klimaet subtropisk med 2 årstider. En varm og regnfuld sommer og en kølig og mere tør vinter. Fra november til april ligger tørreperioden og regnsæsonen fra maj til oktober. Cuba består næsten kun af fladstepper, men har dog også bakker og bjerge, som primært ligger i den sydøstlige del af Cuba. Cubas regering har stærk politisk kontrol over deres økonomi. Den cubanske økonomi blev hårdt ramt, da Sovjetunionen kollapsede i 1990'erne. De 2 tropiske orkaner, der ramte Cuba i 2008, efterlod Cuba med 150.000 ødelagte huse. Landet havde inden århundredeskiftet haft en økonomisk fremgang, men det menes, at orkanerne har haft sat Cubas økonomisk flere år tilbage. Årene efter Spaniens ankomst blev en stor del af den oprindelige indianske befolkning udryddet, og flere millioner slaver blev henrettet til Afrika. Slaverne var grunden til, at sukker var Cubas største indtægtskilde i mange år. Noget af industrien i Cuba er sukkermøller, tobaksfabrikker og tekstilfabrikker. Cuba er mere og mindre blandt verdens førende nikkelproducenter. Landbruget og industrien har lidt under den dybe økonomiske krise i 90'erne, og produktionen af både sukker og industrivarer er mindsket betydeligt. Hvis du skal rejse til Cuba, er der 2 måder. Du kan enten vælge at flyve, hvilket jeg nok vil anbefale, men ellers kan du også tage tog. Cuba er perfekt til at rejse rundt i på egen hånd. Den mest populære måde at komme rundt på øen er i lejet bil. Det er fleksibel rejsemåde, og man har mulighed for at opleve steder, der ikke kan nås med offentlig transport.